Så, hvis I har en eller anden given vektor, nu er det bare nogle fuldstændig aldeles tilfældige valgte tal, hvordan kan I så finde værdier over 6? Læg lige mærke til, det var værdierne over 6. Det var ikke indeks, det var ikke 1 og 0, det var værdierne over 6, jeg vil have. Så er det de her to. Find A større end 6, den giver altså mine, hvad hedder det, indekspositioner. Det var ikke det, jeg ville have, det var værdierne. Så A er større, find større end, den vil du, den giver værdierne. Den er altså, den giver indeks. Den er giver logisk vektor, 1 og 0 og retur, så den giver heller ikke værdierne. Så. Næste. Hvordan kan vi måle tidsforbrug? Der er to muligheder. TikTok, ikke TikTok, men TikTok, eller MATLAB Profiler. De to ting kan måle tidsafviklingen i MATLAB, så det er de to rigtige svar. Hvis I slukker for JIT-compileren med den der kommando feature Excel off, hvad er det så, I reelt set virkelig fucker op? Der har hovedparten af jer korrekt svaret, at det er for loop. Fordi for loops og MATLAB, det giver fucking problemer, når vi compiler. Hvilket JIT-compileren så lige sørger for at se fint. Der er lige noget her, der skal compiles før, jeg kan høre det effektivt. Wildlykkerne gør det nok også til en vis grad, men det er primært for loop, der fucker op. Ved præallokeringen kunne påvirke afviklingshastigheden, når JIT-compileren er slået til. Ja, det ved den. Så ligegyldigt om vi har JIT-compileren, så redder det ikke altid. Så det er rigtigt, hvad hovedparten er svaret. Det er en god idé at sørge for at præallokere, når I kan. Og hvilke af udsagnene er rigtige, når det gælder parallel processering? I skal i hvert fald have flere kerner. Det skal ikke køre det parallelt. Det er kernerne, der kører det parallelt. Det er ikke processerne, der kører parallelt. Det er kernerne i den enkelte processor. De fleste af jer vil have en processor. De fleste bærbare kører altså kun med én processor. Der så til gengæld kan have flere kerner, der kan køre uafhængigt af hinanden. Og det er det, vi udnytter, når vi kører parallelt. Det er også rigtigt, at det ikke er alle forløkker, der dur. Hvis I har nogen, der afhænger af de tidligere forløkker, det kunne være Fibonacci-sekvenser eller lignende, det kunne man typisk lave på et forloop, så kan I altså ikke gøre det, fordi så afhænger den nuværende iteration af, hvad der foregik i iterationen før, eller før, eller før. Og så dur det ikke. Og den måde, I bruger den på, det er at bruge parfor frem for for. Så det er rimelig enkelt at afvikle på den front. Det sidste, det er mest til en stil til grin. Lad os se, hvad I sagde der. Godt, hovedparten af jeg mente ikke, det var så super nemt der at installere. Det er bare, det er jeg enig med i. Jeg har faktisk taget den op front den her gang, så jeg har også lavet to videoer ind, som det blev efterlyst sidst. Så nu står der en vejledning på videoform af, hvordan man gør. Det var mest en del, fordi jeg ikke kunne huske, hvad det var, der gik galt sidste år. Og jeg gjorde det ikke sidste år. Så nu har jeg taget det op til næste år i hvert fald. Det kommer ikke jeg til gavn, men forhåbentlig de kommende studerende. Godt. Dagens emne, det er i al sin enkelhed GUI'er. Der kommer ingen nye øvelser i dag, og der kommer heller ikke så meget ny teori i dag, fordi I skal simpelthen bare vide, hvordan kommer I tingene ind i en